Hej YouTube, det er Bibber, der spiller lidt Minecraft. Min første video, synes jeg, var god nok. Jeg har lige sat den ind på YouTube. Jeg håber, den bliver nyttig. Altså, jeg håber, der er nogen, der ser den. Og sådan. Jeg håber, jeg får nogle likes på den. Og sådan. Ja. Måske, jeg har lige en, der hedder Bro her. Måske jeg ringer han. Jeg har ikke fået nogen subscribers endnu, og det ved jeg godt hvorfor. Jeg har først lige startet på kanalen. Jeg lavede den i går, og så uploadede jeg videoen i dag. Så det er det er 1 ud af 100 chance for, at jeg fik en subscriber. Lige efter min video. Jeg sendte videoen til et par venner, og de syntes, den var god nok også. Og de ville gerne, de ville gerne prøve modden. Og ja, det gik godt. Så tænkte jeg, at jeg ville lige lave sådan en Minecraft Let's Play. Nej. Det burde være nok godt. Okay. Så skal jeg finde et sted, hvor jeg kan mine. Lidt ude af det her skovlort. Lige her. Morgen. Jeg sætter det der. Laver jeg på sticks. Sådan der. Og så laver jeg bare lige her. Jeg skal bare lige have cobblestone. Meget. Jeg skal 3 mere. Og så er det 1 mere. Og så 8 mere. Det sådan der. Så går jeg lige op. Så finish. Sådan. Og så jeg vil ikke være lige her. Så lidt ensomt ud. Jeg må ikke sprinte. Jeg skal se, hvad jeg er. Den er enorm. Kommer din ko? Nummi. Godt. Jeg har haft en gammel YouTube-kanal, som jeg stadig har. Jeg tror, jeg begynder ikke. Måske lukker jeg den. Jeg bruger den ikke så meget mere. Jeg bruger den til sådan noget mærkeligt vis. Jeg kan sende en link i beskrivelsen til den. Så kan I måske se den. Jeg har nogle mærkelige Harbo-videoer og nogle andre Minecraft-videoer. Nogle videoer, hvor jeg viser server. Og så nogle moments. Altså der nogle steder, hvor jeg viser mig og nogle andre have det sjovt. Eller kede os. Kom. Mine pumpkins. Hvor der kører.
Nej, mikrokød. Er det jern? Jeg går lige over til det sukker, men nok i enchanting table senere. Jeg bruger det til. Og der er også et stykke der. Fisk. Der er lige noget kul, der går lige op til det. Og så går jeg ned i den der crevice der. Sådan der. Og så giver mig noget der kul her. Mit. Jeg fandt det. Jeg ved ikke, hvad mit mål er i det her. Jeg tror bare, jeg vil lave et eller andet. Shit, der kommer lige en skrig. Og hvis I ikke hørte det, der var der en, der skreg udenfor. Eller... Der må noget der dejlige jern. Der er mere dejligt jern. Jeg kan bare ikke få det. Og måske vil jeg lave den her det har jeg spillet, altså Minecraft. Jeg vil måske sætte nogle mods ind og spille med dem også. Det er lidt sjovt. Hvordan får jeg det? Jeg håber I kan se. Når jeg laver lidt nogle torches for en sikker skyld. Godt. Hvis I gerne vil have seedet, så kan I lige se her. Hvor er seedet? Nå. Ja. Og så har I sikkert set det. I kunne bare sætte den på pause der, hvor I ikke så det. Hvis nogen af jer ikke så det. Au. Det er mit kokød. Okay, så skal jeg op igen. Hvad sker der? Der har jeg allerede fundet guld. Jeg har næsten ikke engang fundet noget jern nu, og så har jeg allerede fundet guld. Ej. Okay, jeg kan få lidt jern. Uden at falde. Jeg dør hernede, vil jeg ved med. Creeper! Gå væk! Okay, jeg tager kampen op mod den. Shit! Creeper, det er en af de dummeste ting, jeg har snart hørt om i Minecraft. Og jeg kan ikke forstå, hvorfor de er grønne. Bare fordi man er creepy, betyder det ikke, at man skal være grøn. Hvad laver jeg? To stykker også. Jeg mangler 2 stykker jern, fordi så bruger jeg lige præcis alt guld. 2 stykker jern. Der er lidt. Der er flagmus. Jeg prøver at lede herovre. Der er det. Der. Der.
tager bare lige det hele. Stykker. Og der. Er der mere? Skal det alt det der kul der er? Jeg er bange der. Eller jeg var bange der. Der er mange dyr. Fuck. Det er nu. Du er klam. Og blev lige åbnet af fedt og slam. Ej, det er yes. Jeg havde ikke fedt og slam. Okay, jeg skal op til det her guld der. Som jeg ikke kan bruge til noget. Eller et guldsværd. Eller en guldskål. Hvad sker der? Hvem drikker? Nå, vent. Jeg sulter. Spis det. Prop det i munden. Jeg vil ved med at dø. Jeg vil ved med at dø. Hvis jeg ikke når. Woodland Furnace. Men altså. Jeg er nødt til at have et lille hus. Ja. Lige. Ja. Der er lidt mad her. Spis det. Spis. Jeg er bange for, at der kommer en eller anden skelet frem og dræber mig. Jeg lever lidt jernsværd og en chestplate. Ja. Jeg lader bare lidt det blive, og så... Jeg kan huske en gang, hvor... Jeg kan huske en gang, hvor Redstone... Det tog 1 million år at hugge. Jeg tror det tog længere end Obsidian. Men jeg tror det er godt nok fra nu. Denne video. Den der var ind. Ja. Vi ses YouTube.